Godmorgen YouTube! Brianne er faktisk på vej ud af døren. Ja, det er. Og hvorfor er det? Det er, fordi vi skal til Fyn. Og inden da, så skal vi lige slå et smut forbi Aarhus. Hvorfor skal vi forbi Aarhus? Det skal vi, fordi vi skal samle en op. Jeg er næsten sikker på, at I godt ved, hvem denne person er. Og hvis I ikke ved det nu, så finder I i hvert fald ud af det. Jeg skal lige have pakket alt det her over ned. Alt det der, det skal lige ud i autobus, og så kører vi. Og jeg har sat sig gerne på at være her fra 10 minutter i. Og den er 41 nu. Jeg har 9 minutter. Og det er jo ikke voldsomt mig, der skal ud i autobus. Ja, yeah, for en gang skyld. Det virker som om, jeg er med. Så lad os nu være med at stå her og bruge flere minutter på ingenting. Jeg har sagt hej, sagt godmorgen, sagt goddag, og nu kører vi. Hvorfor? Nemlig, ja. Jeg har sådan en i ørebassen. Så skal vi ud og køre. Er klar? I er klar? Vi smutter. Klokken nåede kun lige blive 51, da jeg låste døren. Så jeg er 1 minut bagefter. Hvis man skal være helt præcis i det, ikke? Men det skal vi ikke. Ikke i dag. Det er okay. Man må godt fejle. Jeg har ikke rigtig noget at sige, end vi kører nu. Hey, hvad så YouTube der? Og Brian her. Og jeg har fået en i bilen. Kan I se, hvem det er? Nej? Nå. Hvis I ikke kan det, så skal I lige over se en ting, vi har lavet og noget andet. Der hedder Supernova. Formanden. Himself. Så nu skal Brian opføre sig ordentligt. Svanden er ombord. Vi er på vej mod Odense. Odense. Og nede i Odense, der skal vi sådan set. Ingenting. Ikke en ski. Der er ingenting planlagt, og det er det sjove af det hele. Det kan jeg faktisk godt lide et eller andet sted. Det er sådan noget, det giver plads til spontanitet og impulsivt noget. Så det er sådan set derfor, jeg holder her. Op midt i ghettoen. Kast mig håndtegnet noget over til ham der. Shababs. Aarhus er faktisk en gammel, ikke fødeby, og jo, det er det alligevel. Jeg kom bare lidt længere udefra. Og det var inden Aarhus blev så stor, for damn, den er bare blevet stor. Nå, det er egentlig at sige her, for at komme ned til det. Det er Svante ombord. Jeg har planer om at sætte kamera op, og så har jeg jo købt det her mikrofonsystem. Så nu skal vi lige have tjekket ud, hvordan og hvorledes vi får sat det op. Okay, mig. Det er det kan du ikke købe. Nej, det er ligesom om, det fungerer sgu ikke rigtig for mig. Jeg får lige understreget, hvad det er, han siger her, så. Trækker vi lige af den der. Ellers skal jeg styre, så kan du styre pedalerne. Så kunne man selvfølgelig gøre det på den. Se, pind, ja, udsyn. Ikke lovligt. Så vi finder lige på en løsning. Hey, ferie, okay. Hygge, noget, kapsel. Rigtig god idé. Det var en synkronisering. Galaxy! Nå. Hey. Nå, velkommen ombord. Ja, men det var jeg vendte bus. Ja, men ikke i dag. Jo, så tager du afkørslen eller påkørslen nede ved Viby. Okay. Og så... Nå, nu er vi ude at køre. Vi har Svante med ombord. Jeg vil bare lige tilføje 7 Tesla'er. Woohoo! 7? Ja, 7 Tesla'er spottet indtil videre på turen her op ned. Så det er nice, at det her er på plads. Men det er kun 7. Vi er jo ikke færdige med at køre. Vi har også turen hjemover. Så hvad er rekorden? Min rekord indtil videre, det er 24 på en tur til Tyskland. Okay, til Tyskland. Ja. Det er egentlig ikke det, der gør det. Det er et spørgsmål om, hvornår du kører. Det tror jeg, du har ret i. Hvad skal du sige? Jeg tror egentlig, du ser vel egentlig ikke så mange på motorvejen. Det er flere, end du regner med. Ja. I forhold til, der var en Tesla. Hvor meget? Ja, der var en Tesla mere. Tesla? Tesla, ja! Du spottede den! Ja! Ej, lå jeg da hænge. Undskyld. Nej, men det ved jeg ikke engang, om du lå mig ikke med. Det ud i øjenkrogen, så lignede det bare. Nej, jeg ved ikke, jeg tror bare, I var oppe i sådan et eller andet jubeldans. Ja, det gør vi også. Men for mig har jeg fundet ud af... Tesla. Tesla. Som er gennemgående inde på alle livestreams. Tesla. Godt set, ikke set her. Men det jeg ofte hader, så kommer en Tesla mere derhen. Ja, det gør den. Og jeg synes rigtig ofte, at folk, der har en Tesla mere, ja. Til meningen er nævnt, der er en Tesla mere derovre. Nå, det er en mand, og det var igennem siv og græs og stro og alt muligt. De har egentlig bare ingenting. Godt også. Virkelig flink. Tesla mere. Ja, for det er Tesla. Ja. Tesla. Nej, jeg vil med, at man kan høre... Tesla. Herovre. Men på norske plader. Tesla. Tesla. Der var en Tesla. I fuld HD 1080p. Ja. Men HDMI-udgangen.
1080 i. Okay. Og hvad er forskellen der? Nu har vi fat i det. Nu er du inde på det. Ja. Fortæl mig det så. Hvad er forskellen på P og I? Det er, om billedet er progressivt eller interlaced. Og nu bliver jeg nødt til at bruge det engelsk ord, fordi ja, det er helt i orden, det er helt i orden, det er helt i orden. Og det vil simpelthen sige, hvordan den viser billedet. Vi er faktisk i Odense. Til højre, nede i lyset her. Downtown. Hvor havde vi Supernova? Det havde vi jo. Lige over på banegården. Lige præcis. Og over på banegården. Der kan, må vi nok ikke holde, når vi ikke længere har... Nej. Ikke nødvendigvis derinde i gården. Det er ikke så meget det, jeg tænker på. Ja, måske. Om der var, der var et P-hus lige ved siden af. Så tror du, til venstre nede i lyset der. Yes, tak. Ja, du skal da ikke være hurtig, folk. Det vil da være fjolle. Jo, til venstre. Men vi er i Odense. Vi er i Odense. Odense. Odense, Odense, bin til Odense. Allerede begynder at trække lidt over bogstaver. Ja, det gjorde vi dengang, da vi kom over brugen. Har I ikke lagt mærke til det? Det er først nu her i downtown, og man virkelig får suneringen til sig. Jeg får en runder med brunner. Det kan man også, for eksempel, men man kan også bare lade være. Jeg gider, at jeg skal sige, men brunsviger, ikke også? Med flødeskum. Nogen synes, det lyder ulækkert. Ja, jeg er faktisk blevet ret vild med det. Det er en nordjysk ting, har jeg lavet mig fortælle, men jeg har også fået at vide, den også sønderjysk. Jamen, jeg tror, det er kagecreme i Sønderjylland. Den synes jeg faktisk. Altså, jeg er helt vild med kagecreme, jeg er helt vild med brunsviger, så tingene, de går bare totalt godt i spænd. For hvis den her sidder fortæller mig rigtigt, så kommer vi lige ud, så kommer vi lige til banegården. Der kører en Mustang lige bag ved os. Den gør der også. Hvorfor tog vi ikke den? Ja, det ved jeg, det kunne nok heller ikke da. Så er der fjolle nu. Kører sådan noget fransk. Renault? Ja, har I set den der Renault? Der er sådan en elbil fra Renault. Zoe? Den løfter hele skuret op, dog. Nå, så er det nok ikke Zoe. Kom ind og se. Det ved jeg bare, det er Renaults elbil. Der er en af dem, der hedder Zoe. Se, vi har et fri P-hus lige frem, ikke? Jo, det tror jeg. Så var det lige derovre, der var en knold, der bakkede ind i mig. Dumme knold. Nu kan prøve at se, hvor meget plads der er. Hold op, er det også derovre? Ja. Men prøv at se, hvor meget plads der er derovre på den der plads. Jeg kigger ikke lige den vej. Jeg skal lige høre motor. Oh. Der her den anden dag, der så en Corvette, og han var så sød og lige sparkte til en. Ja, tak! Det hørte han så. Yum, yum! Du får lige et stort fedt like fra mig. Jamen, så er det bare her. Så er det bare at finde noget at parkere. Kommer den igen nu? Ja, den gør så. Nej, det gør den ikke. Og det er lige præcis det her, der er ulempe ved 12.02. Ja, det er fint. Min telefon. Vi er på vej. Vi finder et P-hus. Det var godt blokeret, folken. Super godt. Det er det, jeg så godt kan lide ved folk. Ja, det er sådan noget. Vi kigger lige på, om der er plads til at køre ud i det her kryds. Nej, vi kører bare ud i det. Så håber vi på, at vi når det. Hey, nu fik jeg en besked. Kan jeg vide, hvem den er fra? Og ja, hvis det er, at folk synes, det er underligt at tage min solbriller, så min telefon kan ikke genkende mig, når jeg har solbrillerne på. Det giver god mening. Men den kan det, jeg synes. Men den kan, hvis jeg tager dem af, så giver der ansigtsgenkendelse. Det er altså lidt flip og del, man kan få ud af sådan en skærm. Hold da. Du bliver lige der. Synes jeg, den reklamerer med noget P lige herhenne. Ja, Jepper. Mogense P, vest. Så bliver der godt nok mørkt nede i kælderen, da jeg gjorde det der. Men vi er her stadigvæk. Ja. Jeg ser lige der. What to do, what to det do, det, what to do. Det var da godt set, det der swing with me. Var det mig? Det var dig. Total amerikansk film nu. Kaster bare turet rundt her. Og var der også fine sorte streger nu? Det var hernede, man skulle have dem til lige at gasse op. Jeg beklager det sidste. Hej, hej. Kan vi få noget lys på her? Jeg prøver at se, hvis du lige venter 2 sekunder, så tror jeg. Ja, det er. Se, jeg er lige der. Du kan lige herinde. Se, sådan. Og så kan vi bedre se, så er meget. Hold da kæft, det skal der være her. Prøv at køre den der ud fra. 2 hvide mennesker i et mørkt lokale. Og så mørkt er der ikke engang. Det er bare enormt dårlig belysning. Vi har haft en køretur til Odense, og vi stopper den her. Og jeg ved ikke, hvor meget af det her, vi får lagt op. Hvor meget af det her, vi får lagt op. Jeg kunne da bare gøre sådan her, kunne jeg ikke det? Så skal jeg fandme hjælpe mig selv her. Nej, ved du hvad, jeg er dum. Ja, nu skal du se her. Nu skal du se her. Kan den indstilles? Den kan indstilles, altså sådan i styrken. Yes. Min, den kan både give varme og svag. Ja, ja. Så skal jeg lige love for, at der er lys på skærmen, og hvis der ikke er det, så... Det er der så. Det er der så også. Davies. Vi tager den herovre. Kan jeg vide, hvad folk tænker hun på? Ja. Nå, vi er kommet frem. Ja, der kan jeg godt se det. Og skal vi ikke bare sige det, og så skynder vi ikke med det her, og så kommer vi til de andre, der venter på os. Jo, så lader man være så pinlig. Det var super hyggeligt. Det synes jeg indtil faktisk videre. Det synes jeg også, det var. Og nu bliver det så bare resten af dagen, og så ser vi, hvad det er for noget. Vi har bare masser af baggrundsstøj. Pænt goddag. Vi er endelig landet i Odense, og vi har fundet de andre.
Yeah. Det er altid godt at finde de andre, det skal I huske. Jeg har en øresnegl her, jeg skal lige have fjernet sådan der. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige, Anne. Vi fandt hinanden, vi mødtes, vi er 23 minutter for sent. Hader at være for sent. Det kan jeg ikke lide. Jeg kan faktisk godt lide at være helt vildt meget, enormt meget foran. Det er jeg tosset glad ved. Derudover, vi skal se, hvad vi kan finde på at lave hernede. Nede i forhold til, hvor jeg kommer fra. Så må vi se, hvad det bliver til. Hvis det ikke bliver til noget, det er bare blevet sådan lidt sludret sladder. Vi skulle gerne lære hinanden at kende, og vi skulle gerne have været en hel del flere stykker. Der er kommet, vi bliver fem i alt. Ja, yeah. Så må vi se, hvad vi kan få ud af at være fem. Og så må vi håbe på, at Thomas han har glemt sin bold. Det kan jeg godt forstå. Med fem tilstedeværende, så er det nok heller fuldstændig meget. Jeg smutter igen. Se senere. Lidt pludselig. Når jeg tænder skærmen. Nej, nej, nej. Det er sådan noget, man bliver her i DK. Så bliver man student med studering på. Fed! Så skal det feste, så hopper man op i lastbil og skaber sig åndssvagt flere dage i streg. Fed! Jeg har fundet de andre, som vi savnede, da vi var ude at køre. Og så fik vi en lille snak og en møde. Det var faktisk lidt fedt. Hvad vi snakkede om, det er nogle forskellige ting og sager, der måske faktisk kommer til at foregå. Det bliver faktisk lidt monsterfedt. Faktisk på. Det er fordi, vi er inde i en butik, der er god. Det er ikke reklame, men F, det står for en femmer. Det tager kun 5 minutter. Nå, du har nok snart regnet ud, ikke? Jeg vil bare sige, at ham der, han har en god idé. Ham der, han har en god idé. Og vi har en god idé, mig og ham. I bund og grund, der kommer masser af gode idéer. Jeg synes, det bliver et helt vildt spændende nytår, kan man ikke sige. Men herfra Supernova og så til næste Supernova. Jeg tror, det bliver ret spændende. Det bliver ret interessant, faktisk. Ej, de er både ved at finde is og alt muligt. Hold da. Der er nogen, der har spenderet bukserne på i dag. Jeg vil bare lige sige, at vi er på vej over i parken for at sidde og småhygge. Småhyggesnakke. Og når vi har gjort det, hvad skal der så ske? Snak noget mere, vi skal spille noget fodbold, tror jeg nok, og så skal vi lave noget andet. Men vi skal bare være sammen, vi skal hygge, vi skal have det sådan relativt fedt. Når vi har haft det, så tager vi hjem. Men det er bare godt at ses, høres, snakkes, være sammen med andre og drøfte nogle ting og sager. Som har med folk at gøre, som har din egen interesse. Det er et godt sted at starte. Vi ses nok over i parken. Se, så bliver det helt vindstille. Nå, hvor nice. Og det ser bare lækkert ud, det her. Han er nødt til at spille fuldsparkisbilen. Der kommer en eller anden liste herovre. Hvad er det? Det er ham, der er ingen pistol. Og nu løber pistolen sin vej. Så er der ingen pistol længere. Jeg har den, jeg har den, jeg har den! Og jeg troede, jeg havde skævet fusser. Banen er for grøn, og han har ikke sin fodboldstøvle på. Ja, det er sgu nok årets bedste jogge. Der er noget, jeg ikke kan, så er det jonglere med en bold. Stolpe! Ja, det er så overlækker, eller hvad? Det gør vel, ikke? Ja, så kan bare se, hvor lidt fodbold jeg kender. Det er utroligt, alle de arer, I to, I har. Jeg tror, jeg inddrager alle jeres arer. Okay, alle røde er vokaler. Uh-ah-ah, ting-tang, wall-wall-bing-bing.
Filmer? Filmer ikke? Har bare været der, og vi har hygget os. Jeg tror lige, jeg lister herovre. Jeg står for al hans information lige i ørerne. De klassiske ord fra min kære Svantehår. Når du ser stjerneskud, så lad de strømmefløvet noget ud. Det var slet ikke rigtigt, men tævler det. Vold mod embedsmand. Nej, du er ikke embedsmand. Læg dig ned og dø. Jeg vil sådan set bare sige, at vi har været her. Vi har haft en haveoplevelse, en grøn oplevelse. Der har været noget fodbold, og vi har været ude og gå. Vi mødtes, og vi fik noget at spise, og vi har rendet ind i... Ja, vi har været sammen i 4 timer faktisk, fordi vi kom næsten en halv time for sent. Det synes jeg har været en mega hyggelig dag. Den har været Thomas verden, den har været heroppe, den har været informativ, nej, produktiv heroppe. Med alle de ting, vi har forventet. Ja. Vi har forventet at dreje en masse idéer, og nogle af dem de fylder lidt mere end andre, og nogle af dem skal bearbejdes, og nogle af dem skal arbejdes med. Og jeg vil bare sige, det er fedt at lige få sådan en ordentlig fuld information ind, og nogle idéer. Og Thomas, what? Nej, det skal I høre det her. Jeg ved godt, jeg lige bandt der fy her. Men Thomas skød alle mine idéer ned i forhold til dengang, da jeg... Ja, vi havde supernummer. Ja, nemlig rigtigt. I dag, han hoppede på. Han har haft en idé. Og så har vi faktisk udviklet den yderligere. Og det er faktisk blevet helt vildt fedt. Det blev godt. Nej. Jamen, det er rigtigt, det er rigtigt. Han sidder lige derovre. Banditten. Du bryder mig ikke om det. Så tabte jeg den igen. Nå. Ja. Sådan kan det jo gå. Jeg har nogle døgnfluer, men nogle af dem de er bare fede, andre af dem de er bare... Og hvad var det mere? Jeg havde den anden optur også. Hvad var det? Det var... Jeg træls ikke kan huske sine ting. Skal lære at filme og vlogge noget mere. Så jeg kom hjem og så sige, nå, det var det der. Ved du hvad, vi ses højst sandsynligt ned i bilen, bussen, tingesten, når vi læser herren derovre af. Så tager vi afsked med no gun. Kom herover og tryk port, nej, og så vis mig, du kan finde ud af det. Han kunne ikke i starten. Det blev bedre. En krammer til Thomas. Ah, så er det god da. Hvor godt man krammer. Ja, Thomas. Vel. Godt, jamen vi ses i bilen. Hygge. Jeg er i en parkeringskælder, hvor de spiller 90'er musik. Der har lige været I Can't Get No Sleep. Og nu er der Sash med Ecuador. Der er... Hvad var det dengang, da vi kom ned? Kom live eller... I'm free to feel good. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Men den var der også. Det er faktisk lidt party-wide, som vi ser her i baggrunden. Det er for fedt. Så er det altså parkeringskælder, man kan gider være i lige pludselig. Og læg mærke til, at de har de her fantastiske farver herovre i baggrunden her. Der. Det kører helt, ja, følg lige Svante. Prøv lige at se, hvor... Ej, hvor bliver man lækker at se på det. Jeg kendte en gang en, han gjorde sådan en gang. Så skal vi have pakket kameraet ned. Det er en sørens masse udstyr, vi får slet rundt på. Sprogbrugt. Ja, lige præcis. Sprogbrugt. Jeg er unge mand. Ikke ung længere. Det var i gamle dage. Bussen er åben. Godt. Så tager jeg lige sikre mig den batteri, og så har jeg den. Skal du den om bagagerummet? Ja, når det er en god idé. Godt. Der er ikke mere her, vi skal bruge. Så er det bare en bagsæt. It's good, John, man. Jeg synes simpelthen, det er så fantastisk godt gammel nummer. Det er helt åndssvendt. Sådan en gammel klassiker, den kan man jo ikke kunne fejle i byen. Hvad? Noget blomster? Det er nej. Jeg ved, om hun er på vej til ægteskab. Hvad mangler jeg så? Jo, så skal vi lige have sat sugekoppen fast. Kan jeg få dig til at gøre? Hvis det er, vi skal lave den der fortsat. Nej, godt. Så lader vi bare være. Så tager den bare hjemover. Så lukker jeg her, for nu er vi kommet ned til bilen, og vi er simpelthen på vej til at stikke af. Og det har bare været hyggeligt at ses med folk og bare have det sjovt. Kan I have det rigtig, rigtig godt? Vi ses. Nu har jeg haft en hel tur og en hel oplevelse med dig i automobussen, og det har været helt vildt hyggeligt. Jeg ved ikke, hvordan det har været for dig, men du kunne jo godt have fået Brian for mig få en sygdom eller sådan en... Jeg slår ud! Ej. Jeg hoster lidt, men det gjorde jeg også på forhånd. Jeg skulle lige sige, det gjorde han ikke i morges nemlig. Jeg tror, jeg har mange indtryk, der skal fordøjes på alle fronter, på alle måder. Og nu går han op og laver racerøver. Så men nej, det har været super, super lærerigt, super hyggeligt og super god snak. Fantastisk, fantastisk god snak fra min side. Jeg har været få lov til at grave i den der hjerne, som jeg gerne har ville så længe. Det. Og så de her informationer, der er blevet... Der har faktisk bare været rigtig meget godt hele dagen. Det siger mange tak for turen. Selv tak. Vi nøjes med håndtryk her, for vi har krammen. Og det var en god krammer. Det var en rigtig dejlig krammer. Det var sådan en af de der bare med nogen. Så kan jeg slæbe alt det her hele vejen op på syvende serie. Du har elevatoren at køre igen, for det gjorde ikke sidste gang, vi var her. Vi ses. Kan I hygge jer til jeres blog og farvel til vores blog. Blog. Og han forsvinder et eller andet sted her i baggrunden. Det er Brian her. Jeg er kommet hjem. Bussen er blevet tømt. Op på bordet. Godt dos. Jeg kan lige så godt være ærlig at sige det.
Det var en fed dag dernede, fy. På Fyn. Jeg ved godt, det er en ø. Uanset hvad, pointen er her, at det her, det er jo en fed dag. Og hun er rigtig, rigtig fed dag. Fyldt med information og fyldt med ting, jeg sagde, jeg højst sandsynligt ikke må snakke om, men jeg har virkelig lyst. Sådan er det. Sådan er det at være medlem af noget andet end bare ens egen kanal. Så får man nogle firmahemmeligheder, nogle virksomhedshemmeligheder, man får nogle ting og sager at vide, som man måske ikke skulle have haft at vide, fordi de var tildelt ledelsen. Men nu sad man i nærheden af ledelsen og kunne eventuelt overhøre nogle af de her samtaler. Og da vi kun var fire dernede, fem dernede, på et tidspunkt, der var Niels så forbi, så er det jo ret svært at lade være med, hvad siger han derovre, og spise øre. Men det har været super fedt. Det har været mega fedt. Jeg er så glad for, at jeg tog derned og har fået så meget ud af det. Også som jeg kun har været der 4 timer. Vi var dernede 12.23, der stod vi oppe og ventede på dem og kiggede os omkring, og så kunne vi ikke finde dem, men de stod bag et skilt, eller var det en kølerkasse eller andet. Vi kunne bare ikke lige se dem til at starte med. De stod i kø til noget andet. Det, der så sker, det er, at vi kommer over, og så siger vi, hej Dagur, hvad så skal vi, Og så brugte vi 4 timer. 4,5 timer. Vi siger 4,5 timer, Brian. 4,5 timer. Sammenlagt. Altså, turen dernede var fantastisk. Turen hjem var fantastisk. Samværet med Thomas og, jeg tror, han hed Mathias. Ja, han var også dernede. Og så kom Niels forbi. Det var også fint. Og pointen her, det er bare, at jeg har fået så meget information ud. Og så begyndte vi at brygge på nogle planer. Jeg kan godt lide at brygge på planer. Jeg kan godt lide at arbejde med dem. Jeg kan godt lide at få lov til at smage lidt på dem. Og så ender med at bidrage noget til en oven i købet. Hvilket bliver en tosset god idé. Og så må vi se, hvad jeg ikke engang husker, hvad den gode idé det er længere. Men det kan jeg nok gå tilbage i klippet her og se på et eller andet givet tidspunkt. Brian, vi slut her. Tak for nu, og tak fordi du gerne vil se med. Inde på facen. Like den inde på facen. Den kommer nok også derind. Det ved jeg ikke. Det er faktisk ikke særlig mange, jeg poster derinde længere. I starten gjorde jeg nok for at få opmærksomhed og subscribers og sådan noget, men jeg vil hellere have en fanskare, som et eller andet sted kender mig og følger mig og ved, hvem jeg er som person. Fordi jeg er en speciel type. Har jeg også lige fået at vide i dag. Fordi mig og det er ikke negativt ment overhovedet, ikke? Men man skal lære mig at kende for at forstå, for eksempel, hvordan jeg skriver sms'er. Hvis du ikke ved, hvem Brian er, og du ser en skrift fra mig eller en idé fra mig, så kan du blive meget hurtigt forvirret, hvis du ikke kender mig. Og det er lidt synd, fordi jeg har nogle sindssygt gode idéer, og dem, som modtager den, er ikke super gode til at modtage den på den måde, som jeg leverer den på. Den skal måske igennem et kværnefilter af en eller anden art, som ligesom vender tingene om og putter dem sammen, så normale mennesker. Ikke fordi jeg ikke er normal, men andre, så lad os sige andre mennesker, kan bedre forstå det. Fordi som jeg får at vide, altså når jeg sidder og skriver en idé, så lige pludselig den idé har faktisk en bagtanke. Bagtanken, den kommer så måske i linjen efter eller nedenunder i en parentes begyndt altså det ender med at være notater, som et eller andet sted popper ind. Og hurra for at en mulig samarbejdspartner kommer af den jeg skal arbejde sammen med og faktisk forstår den måde, ikke fordi jeg skal skrive sådan fremadrettet, men selvfølgelig skal jeg også til at overveje hvordan jeg skriver tingene på. Det skal jeg også have styr på. Men der er nogle lighedstræk, som jeg synes er enormt spændende. Og har selvfølgelig talt om Svante. Nu har jeg haft ham på tomandshånd og haft muligheden for at grave i hans lille hoved. Og det har været absurd spændende. Det er lidt vildt med. Jeg synes, det var meget spændende. Jeg er smut igen. Tusind tak, fordi du så med. Smid en like. Smid en face. Nej, jeg gider ikke. Håber du hygget dig. Håber du nød den. Åh, det er lille hoved, det er lille vand. Åh, det er fint. Åh, det er så fint. Nå, kan du hygge dig, og tak fordi du gik med. See you, take care, cheers, adios amigos, bye bye. Der er virkelig været mange tekniske fejl. Uheld, dårligt billede. Ej, det er bare mig. Vi prøver lige igen. Ja? Blev du bange der, hva'? Blev du bange? Ej, det skal du ikke, det er bare mig.